Velkommen til MobilTV. Vi vil i dag lave et lille eksperiment, hvor vi har fået den her XP1 ind ad døren. Det er fra den mindre kendte producent, Sonim, og de påstår uhyrlige ting. For den her lille... Den lille bulldozer-mobil, den skulle kunne klare det hele. Det er altså udtalelser, vi ikke lader varmt gå forbi. Vi skal efterprøve Sonims løfter. Den skulle kunne klare at tage for højderne, den skal kunne klare vand, varme og kulde. Så hvis du følger med her, så giver vi dig en forsmag på de hverdagsproblemer, vi kan komme ud fra. I kender sikkert alle sammen godt. Man går og skriver en sms, fingeren bliver lidt for kold, og den er svær at holde om, og pludselig... Satans mand. Jamen, så er det bare tid til at tjekke testens første livstegn. Og den ser ud til at fungere. Andet vil også være en fiasko, ærligt talt. De fleste ulykker sker hjemme, siger man. Og det sker sørme også med mobiltelefonen. Du står og vasker op, og pludselig ringer mobiltelefonen. Så er det så bare at tage den, men dine hænder er våde. Og... Ej. Så er det bare at få den op og svare. Hallo? Er du der stadigvæk? Den fungerer sørme stadigvæk. Det er imponerende. Men det var så anden test. Livstegnet fungerer. Sony påstår, at XP1 også skal kunne klare varme. Da årstiden ikke er helt til det, har vi lavet en lille simulering her af en varm bil, der står direkte i solskin. 90 grader er komfuret sat til, og så er det bare ind med den lille basse. Der får den en lille halv time, og så er det bare at vente. Så er tiden gået. Halv time, det er hvad den har ligget herinde i 90 grader. Men inden vi lige tager den ud, så synes jeg lige, vi skal prøve at ringe til den. Så lad os lige prøve at se, hvordan den fungerer. Jeg nu har prøvet at ringe til den, og der er faktisk ikke hul igennem. Det ser ud fra, hvor jeg sidder, at selve displayet er sat sig fast. Der er i hvert fald et eller andet galt, så lad os lige få ham herud og se, hvad der er galt med patienten. Den ser ikke god ud. Nu har vi altså fået den ud af ovnen, og i første omgang så den helt toten ud, men alligevel er den begyndt at bearbejde sig lidt. Den kommer lidt tilbage til livet, og jeg kan faktisk se på den nu, at der står at et ubesvaret opkald. Det var det opkald, vi gjorde, da den sad inde i ovnen, så vi sige, den ser ud til at fungere, men skindet kan bedrage, så lad os hellere se på. For se, den er godt varm. Der er så lige... Den fungerer. Spørgsmålet er... Kan vi ringe fra den? Au. Hallo? Den ringer? Det er jo perfekt. Hallo? Altså kan vi også godt konstatere, at det livstegn, selvom den er ekstremt varm, så fungerer den altså stadigvæk. Så er vi kommet til sidste del af eksperimentet. Det er kulden og den i fryseren. Inden da havde vi dårlige problemer med SIM-kortet, der ikke helt gad, som vi gad efter cirka 10 minutter, så lå den der og bagte. Det er blevet ordnet. Vi har fumlet lidt med SIM-kortet, og det fungerer stadig. Men det beviser selvfølgelig bare, at SIM-kort og telefon ikke er helt ens. Men for nu at komme videre, så er der ispose, så er der telefon. Ned i den. Rulle lidt rundt her. Vi kender jo alle sammen godt, når man går en tur ud i sneen. Nu er der godt nok ikke så meget sne i øjeblikket, men du kan tabe din telefon og glemme den. Hvad sker der så? Det finder vi ud af. Ind med den. Det kan jo godt. Og igen, halv time. Så er der altså gået en halv time igen. Ud med den af fryseren. Det er en isklump, men allerede her kan I se livstegn fra den. Den ligger derinde, men altså, den er også helt frosset til i en... Vi kan lige prøve at tage den ud. Skal se, den ligger jo fint i en... den ligger jo fint i simpelthen en isklump uden lige. Og det... Så det er bare spændende at se, fungerer det stadigvæk, eller fungerer det ikke? Det virker lidt spøjs, det må jeg gerne medgive, men lad os lige prøve at brække den ud. Som I ser, så er der altså godt med kondens på den. Så det er nu spørgsmålet, altså den ser ud til at fungere uden problemer. Det er direkte ud af isen, nu er det bare lige at tjekke, om den stadig fungerer, for det kan godt være, at den bare ser ud, som den gør det. Så vi prøver lige at ringe fra en anden telefon. Og så venter vi, ser man der går igennem, ser man noget om SIM-kortet. Den fungerer. Det er da imponerende. Det må jeg give. Bling bling, den klarede alle de her prøvelser, vi har sat den for i dag. Godt så. Altså kan vi konstatere, at hverdagsprøvelser tydeligvis er barnemad for XP1. Jeg har den stadig ved mig. Den fungerer stadigvæk. Så nu gælder det om at gå et hak opad. Nu gælder det om at gå amok. Det gælder for alvor det her om at virkelig presse den her XP1.
Så følg med i næste afsnit, hvor vi går til ekstremerne, og vi går til makronerne. Og lad os så se, om vi kan klare presset.